Odense Sport Event har gennem forløbet hele tiden stået fast på, at de på den ene side, eller på den ene eller den anden måde, skulle ende med at få de 4,5 millioner kroner til koncerten med Sting og Paul Simon, som det var blevet lovet. Hvordan lykkedes det for dig at lave en aftale med dem, hvor de skulle levere ydelser og et helt konkret stykke arbejde for at få de sidste 2 millioner kroner, uden at det udløste en eneste protest fra dem? Grundlæggende mener jeg jo, at Odense Sport og Event gør ret i deres udgangspunkt for forhandlingerne og holde fast i, at der var givet et uomtvisteligt tilsagn om op til 5 millioner kroner for koncerten, og de agerer i overensstemmelse med det. Da jeg bliver ansat i januar 15 og får sagen på mit bord 6. januar, der må jeg sige, der var der også min vurdering, at det at give et tilsagn af den karakter og give et tilskud på 4,5 millioner, det skulle under alle omstændigheder prøves, om vi kunne få noget mere ud af det. Det er et for Odense usædvanligt højt beløb for en koncert at give 4,5 millioner. Det ville jo være at gisne, hvad der fik Odense Sport og Event til at indgå en aftale, eller indgå en buket af aftaler med Odense Kommune, der gør Odense Kommune uomtvisteligt får mere for 4,5 millioner, end vi ville have fået med det tilskud, vi kunne have givet. Men et kvalificeret gæt kunne jo for eksempel være, at Odense Sport og Event har en lang historie med Odense Kommune, samarbejder af forskellige art, og vel også har en ambition om, at vi har det fremadrettet. Så da jeg på baggrund af først et møde den 23. og en redegørelse fra Odense Sport og Event om deres forventninger den 27. januar, beder om at få optaget forhandlinger om vi kan lave en samlet aftale, der samlet set også stiller Odense Kommune bedre, der er de venlige omkring det og går ind i de forhandlinger. Så det handler også til en vis grad om, at du har været en dygtig forhandler, der sådan kan få kommunens samarbejdspartnere til at levere meget mere, end det egentlig er forpligtet til i forhold til det tilsagn, der er blevet givet oprindeligt? Det element mener jeg, der er i det, at er der uomtvisteligt er givet et tilsagn på 4,5 millioner. Jeg kunne jo på det tidspunkt have valgt at have lavet en sponsoraftale på cirka 1 million, og en underskudsgaranti på den resterende del. Jeg tror, at i de interne dokumenter, der ligger der faktisk et udkast til sådan en aftale med et sponsorat, eller det ved jeg, der gør, et sponsorat på 1 million og en underskudsgaranti på 3,5 millioner. Samlet set mener jeg, at Odense Kommune kunne få mere ud af det. Og der var aftalen jo den, at Odense Sport og Event skulle levere varer, de havde på hylderne. Fordi samlet set ønskede de jo heller ikke, at det skulle blive til en væsentlig omkostning for dem. Det forhold, at som en af ydelserne, at hvis jeg må bruge det som eksempel, at de for eksempel har en skilteplan og en evakueringsplan og alt den slags, der køber vi os adgang til at kunne bruge det internt. Det er jo et materiale, der ligger. Det er en hyldevare, om du vil, en lagervare, som har en vis værdi over for andre, der skal bruge den slags. Må jeg lige afbryde dig der? Ja. Altså på selve fakturerne står der, at I betaler for udarbejdelsen af de her planer. Altså det er sådan, som det er formuleret, og det er jo kommunens egne folk, der i og for sig formulerer teksterne på de fakturer, der bruger man ordet, at I betaler for udarbejdelsen. Altså, det er jo ikke bare, hvor I vælger varer på hylderne, men hvor I betaler for, at de bliver lavet. Men det er varer på hylderne. Jeg kender ikke til, hvordan... Jo, det gør jeg jo. Den endelige formulering, jeg er med på, jeg har internt læst en korrespondance, men der var viden om, at det var skilteplaner, at det var tekniske specifikationer, som skal bruges, det er den anden del, som skal bruges i undervisningen. Den slags har en værdi. Men hvorfor er det I ikke bare, hvis I mener, at den oprindelige aftale er bindende og uomtvistelig på et tilskud på op til 5 millioner, ja. Hvorfor laver I så ikke bare den aftale, hvis den er så lovlig, som I selv siger, den er? Hvorfor viderefører I ikke bare den aftale? Og for samlet set for Odense Kommune og få mere ud af pengene. I laver så jo i stedet en juridisk formel aftale, der bliver underskrevet på den ene side, og på den anden side en underhåndsaftale eller en sideaftale ved siden af. Jeg kunne godt tænke mig her lige at høre dig om din borgmester Anker Boye sagde OK til, at man har den her model, hvor man på den ene side laver en underhåndsaftale med Odense Sport Event for at kunne give dem de sidste 2 millioner kroner, og man så ved siden af har den formelle juridiske aftale. Var Anker Boye involveret i beslutningsprocessen omkring det? Det var borgmester Anker Boye ikke. Økonomiudvalget blev orienteret af min forgænger i marts 14
om det her tilsagn, der var givet om et tilskud på op til 5 millioner til koncerten. Jeg overtog sagen, da jeg kom til i januar 15, og da rammerne om aftalerne var faktisk ikke færdige på det tidspunkt, men det foregår jo i den kommunale forvaltning, det er ikke mig, der konkret indgår det, men da rammerne om aftalen var færdige i juni 15, orienterede jeg igen økonomiudvalget om, at nu var rammerne om den samlede aftale faldet på plads. Godt. Det er vel ret usædvanligt, at kommunen laver underhåndsaftaler til flere millioner kroner, der hverken bliver nedskrevet eller skrevet under. Det går jeg ud fra, at du anerkender. Anerkender du også, at det i den situation er lidt usædvanligt, hvis du ikke på nogen måde har drøftet det forudgående med din borgmester? Du stiller to spørgsmål. Hvis jeg må starte med det sidste først, så anerkender jeg ikke, at det er usædvanligt, at jeg ikke har drøftet det med min borgmester. En af de ting, der er, når man er professionel direktør i en kommune, det er at være meget bevidst om, hvad er et politisk ansvar, og hvad er et forvaltningsmæssigt ansvar. Og netop hvis man begynder at blande de dele, så kan der opstå tvivl, og der kan opstå usikkerhed om, hvem har egentlig besluttet hvad. Det er uomtvisteligt, at det er min forgænger, Jørgen Clausen, der har truffet beslutningen om, at der kunne gives et tilskud på op til 5 millioner kroner. Det har han orienteret økonomivalget om. Det er uomtvisteligt, at de overordnede linjer om, hvordan det, der så endte med 4,5 millioner for Odense Kommune, hvordan det skulle udmøntes, det er en beslutning, jeg har truffet. Og så er i den kommunale forvaltning, der har der så været ført forhandlinger med Odense Sport og Event, vores leverandør, om udmøntningen af de enkelte dele af aftalen. Sidste juni i 2015, der betaler Odense K, altså den her vækstsatsning i Odense Kommune, 700.000 kroner for rådgivning og 300.000 kroner for udarbejdelsen af nogle forskellige planer, som indgår som en del af den her sideaftale. Har Odense Sport Event leveret nogen af de her ydelser på det konkrete tidspunkt, eller betaler kommunen 1 million kroner forud? Det svar forudsætter detaljeret viden, som jeg ikke har indgående. Men efter min bedste overbevisning, så er der tale om både, at der er leveret ydelser på det tidspunkt. Noget af den rådgivning, der finder sted i forbindelse med konferencerne, mener jeg efter min erindring er sket på det tidspunkt. Men der er med sikkerhed også dele af det, som ligger efter det tidspunkt. Jeg bliver også nødt til at spørge om, hvornår har Odense Sport Event leveret de her planer, og hvornår har de ydet den her rådgivning? Rådgivningen, det har vi jo også svaret dig skriftligt, at der er sket rådgivning både i 15 på begge konferencer, og som jeg erindrer det, i 16 på den ene af konferencerne. Hvornår de har leveret de tekniske specifikationer og de andre dele, ligesom jeg har oplyst, det har vi ikke været i stand til at fremfinde, hvornår at det er leveret ind. Det er med sikkerhed ikke journaliseret, og det vi har gjort, det er, at vi har bedt Odense Sport og Event om at fremsende, eller om du vil, genfremsende de tekniske specifikationer, der indgår på fakturaen. Vi har spurgt efter enhver form for dokumentation for, at der er leveret noget for de her penge, men har kun fået nogle planer, der blev sendt til Odense Kommune, 2 uger efter, at vi søgte aktindsigt, og 1,5 år efter, at I har betalt for dem. Hvordan kan det lade sig gøre at levere ydelser til kommunen, uden at I bagefter kan fremvise et eneste konkret bevis for, at de her ydelser har fundet sted? Jamen to ting. Altså det ene, det er selvfølgelig at svare på det, du spørger, men jeg vil også godt tillade mig at anfægte den præmisse, fordi at når man køber rådgiverkøb i Odense Kommune, eller i alle landets kommuner, så gør man det på flere forskellige måder. Det er ikke usædvanligt i sig selv at købe rådgiverkøb, og det er jo de 2x300.000, der går med de konferencer, der afvikles. Jeg tror, jeg tidligere overfor dig har brugt konsulentbistand i forbindelse med direktøransættelser, eller vores juridiske chef nævnte indimellem, at vi køber en blok juridisk rådgivning. Det er i sig selv ikke usædvanligt. Og når Odense Sport og Event og den kommunale forvaltning oplyser mig om, at de har brugt ydelserne, så har jeg ingen grund til at betvivle, at når både Odense Sport og Event og den kommunale forvaltning oplyser mig om, at de ydelser har været brugt, og der har været afholdt de møder. Jeg kommer ikke til at stille som krav til den kommunale forvaltning, at de i alle sammenhænger laver procesreferater af hver eneste møde. Det vil være en fuldstændig tosset, vil man sige det sådan, tosset brug af både leverandøren og vores ressourcer.
Det, der er det centrale i det for mig, det er, at konferencerne har været afviklet, og de har været afviklet med succes, og begge parter oplyser mig, at ydelserne er leveret. Men det du siger, altså det du siger, det er jo helt konkret, at I har jo oplyst til os, at der har været holdt en række møder, hvor Odense Sport Event har deltaget omkring den her rådgivningsydelse, som I har betalt for. Til de møder har vi ikke modtaget et eneste mødereferat. Det er en række møder, vi snakker om her. Er det ikke usædvanligt, at man ikke får nedskrevet noget fra så mange møder, som handler om en, siger I, vigtig rådgivning fra Odense Sport Event? Og det er en vigtig rådgivning. Altså begge konferencer, både WIN og UAS-delen af RoboBusiness, er strategiske satsninger for os. Jeg kan ærligt ikke svare dig, om det er usædvanligt, fordi jeg aldrig prøvede at være med til at udvikle konferencer selv. Når mine medarbejdere i den kommunale forvaltning og Odense Sport og Event oplyser mig, at det er sådan, at det er, så må jeg tage for givet, at det er sådan, det er. Samtidig må jeg også sige, at der er jo dog modtaget, som jeg forstår det, også en række opstillinger og hvordan konferencerne bliver afviklet. Og hensigten var jo netop at lave de her samlede køb for at optimere og sikre fremtiden for de konferencer, vi har med at gøre. Men når det så er sagt, jeg vil også godt, et vist medløb skal du også have. Jeg vil også sige, og det har jeg også sagt i det andet interview, at vi har gennemført, at når jeg ser ind i sagen, så er dokumentationsgraden samlet set usædvanligt lav. Jeg tror også, at jeg formulerer det som, at den administrative kvalitet af det arbejde, der har været udført her, den er absolut under det niveau, at vi forventer i Odense Kommune. Anerkender du også, at hvis man kigger specifikt på den del af det, altså så er det et klart brud med en række forvaltningsretslige regler? Hvilken del er det? Den del, der handler om, at I ikke har journaliseret, I ikke har dokumenteret. Der er to elementer i det. Det forhold, at der ikke er journaliseret, det er både et brud på interne retningslinjer, og det er et brud på almindelig god forvaltningsskik, og faktisk også på forvaltningsloven. Det forhold, at hvorvidt der laves referater af de her procesmøder, altså når man er ved at udvikle en konference, om der laves referater, der kan jeg ikke anerkende, at det er i strid med forvaltningslovens bestemmelser. Altså det er sådan, at i forvaltningsloven hedder det, at væsentlige sagsbehandlingsskridt skal efterfølgende kunne dokumenteres. Og en del af det, du omtaler her, det kan jo dokumenteres henholdsvis i noget af den korrespondance, der er, henholdsvis i den konkrete afvikling. Men der er jo ikke noget i den korrespondance, som vi har modtaget, som dokumenterer, at der er sket nogen som helst ydelser i forhold til de messer eller i forhold til de planer, som der er. Jeg er vidne om, at vi har fremsendt til jer mails fra Odense Sport og Event, og vi har selv, det har den kommunale forvaltning jo oplyst mig, at der har været afviklet de her møder. Hvad er det for nogle mails, der vil jeg gerne have, at du bliver konkret. Altså, hvad er det for nogle mails, du mener, at du er blevet oplyst om, at der er blevet sendt til os? Mails fra Odense Sport og Event, hvor de oplyser os, at der er, efter deres bøger, der er der blevet holdt 7-8 møder om UAS-udviklingen. Men det er jo noget, altså, det er jo noget de siger. Det er jo ikke, det er jo ikke noget dokumentation for, at der reelt har foregået en ydelse. Altså, mener du virkelig, at i den her sag, der må man tage stole på jer og tro på, hvad I siger? Jeg synes ikke, jeg har det. Altså, der er rigtig meget offentlig virksomhed, kommunerne, som baserer sig på et tillidsfyldt forhold til en leverandør, at man har haft igennem mange år. Og som jeg siger, det er der ikke i sig selv noget usædvanligt i. Og når du som journalist beder os om at dokumentere, hvad der har været afviklet af møder her, det forhold, at de kommunale medarbejdere svarer, at der har været afholdt det her, og vores leverandør siger, at der har været afholdt det her, det har jeg ingen grund til at betvivle, at det skulle være sandt, hvad både leverandør og mine kolleger i den kommunale forvaltning oplyser. Jeg kunne også godt tænke mig lige at høre, om I har lukket sagen, altså har I opgivet at finde de her pågældende mails, eller hvornår planerne er tilsendt, eller arbejder I stadig på at finde dem her halvanden måned efter, at vi bad om at se dem? Det kan jeg faktisk ikke svare dig på. Altså vi har jo fået dem genfremsendt, eller fremsendt om du vil, fordi jeg har ingen dokumentation for, at selve specifikationerne er blevet fremsendt tidligere. Der bliver jeg så nødt til at spørge dig der, fordi der siger du, at der er nogle af de her ting, der ikke er blevet fremsendt før. Jeg siger, at jeg har ikke nogen dokumentation for, at de er fremsendt tidligere. Jeg har heller ikke nogen dokumentation for, at de ikke er fremsendt tidligere.
Jeg ved det simpelthen ikke. Så der er ikke i forhold til nogle af de punkter, i forhold til nogle af de ydelser, hvor du kan sige nu, det er rigtigt, at der er nogle af dem, som du er sikker på, de har ikke været fremsendt fra? Der er ikke nogen af dem, hvor jeg er sikker på, at de ikke har været fremsendt. Den korrespondance, som jeg har læst, og som også, jeg har ikke læst al den korrespondance, der er fremsendt til jer, men den del af korrespondancen, at jeg er fremsendt, der er det, ligesom jeg sagde før, at det er for mig tydeligt administrativt, der er det under standard og kritisabelt, at helt basale dokumentationskrav ikke er overholdt af den kommunale forvaltning. Vi har talt med flere eksperter i forvaltningsret, der siger, at en kommune skal kunne levere dokumentation for ydelser. De mener, at man i modsat fald må gå ud fra, at ydelserne ikke eksisterer. Hvad tænker du om det? Ja, vi har jo redegjort for, hvordan vi kan dokumentere. Jamen, det tænker jeg i princippet er rigtigt. Men jeg mener også, at vi har redegjort for jer, hvordan at vi kan dokumentere de ydelser, der er givet. Og i min verden, det forhold, at både en leverandør og de kommunale medarbejdere oplyser, at der er afviklet det her antal møder, det er den fornødne dokumentation for det. Så det, at man siger, at noget er afviklet og en ydelse er blevet leveret, det er for dig dokumentation? Hvis vi nu skulle blive i den spekulative verden, hvor du er, hvis der ikke havde været afviklet en konference med succes, så ville jeg nok have været mere kritisk overfor, udover at jeg i forvejen er kritisk overfor dokumentationsniveauet i det her, men så ville jeg have været mere kritisk. Men det med en mangeårig samarbejdspart, at købe en ydelse om at optimere en konference eller to konferencer, som gennemføres med succes, givet den situation og din og jeres interesse for det, ville jeg da ønske, at vi havde mere dokumentation, men jeg har ingen grund til at betvivle både hvad den kommunale forvaltning og hvad Odense Sport og Event oplyser. Men der siger du jo, at de her messer nærmest ikke ville have været afviklet lige så succesfuldt, hvis ikke Odense Sport Event havde, I siger, at de har været involveret. De ville være blevet afviklet, fordi det var jo mere køb. Det var jo på det tidspunkt, hvor de her messer bliver arrangeret og sat i gang osv., osv. Der er Odense Sport Event jo ikke involveret i det her arbejde. Det er jo noget, de bliver i forbindelse med, at de skal have fundet nogle ydelser, som de kan levere til. Ej, jeg tror ikke, at dit udgangspunkt, men der, jeg er jo ikke detaljeret ind i det, men jeg mener på det tidspunkt, der er det besluttet, at messerne skal afvikles i Odense Kongresscenter, og at de er involveret. Det vi får der, det er jo en ekstra god vejledning, rådgivning til, hvordan at vi kan videreudvikle på de her messer, hvordan vi kan sikre, at messerne de gennemføres. Men indtil det tidspunkt, der har Odense Sport Event jo bare været udlejer af det sted, som de her messer skal afholdes. Okay, ja, det er jeg faktisk ikke detaljeret ind i, hvordan det er. Men jeg har ingen grund til at betvivle, når den kommunale forvaltning oplyser, og leverandøren oplyser, at der er lavet de her særlige ydelser og møder, der har været gennemført. Anerkender du slet ikke, at det rejser nogle ret alvorlige spørgsmål omkring den her underhåndsaftale, når I ikke kan fremvise et eneste bevis på, at der leverer noget, for det handler om 2 millioner skattekroner? Ja, men grundlæggende anerkender jeg simpelthen ikke den præmis for det spørgsmål, du stiller, fordi hvis du nu opløser de 2 millioner kroner, at du taler om, så er det ene, den ene million, den adresseres i en sponsorkontrakt eller en eksponeringsaftale, om du vil, med omkring fodboldklubben, hvor vi udvider et eksisterende sponsorat. Der har vi fremsendt kontrakt til jer. De 700.000, de vedrører, eller de 600.000, de vedrører de to messer eller kongresser, som jeg lige har omtalt, og hvor jeg mener, der er dokumentation. Og så er der tekniske specifikationer og andet, hvor vi har fremsendt noget. Og det er der, hvor jeg er enig med dig i, at der er det angribeligt, at vi ikke har kunne dokumentere, at de er fremsendt rettidigt, hvorfor vi jo har skulle efterspørge, om de kunne fremsende eller genfremsende. Det finder jeg heller ikke tilfredsstillende. Men det her kommer jo ned til, og det springende punkt bliver jo, om I har fået leveret nogle ydelser her. Det springende punkt bliver også definitionen af, hvad dokumentation er for en offentlig myndighed, ja, som Odense Kommune, med et milliardbudget og tusindvis af ansatte. Ja. Du fortæller mig, at dokumentation fra jer, der er det nok, at folk siger, at der leverer noget. Det er jo det, du har sagt tidligere. Det er jo det, som vi har talt med flere forvaltningsretseksperter om, der siger, at det holder ikke. En kommune skal kunne levere dokumentation, bevis, dokumenter, mails, hvor i planer konkret er blevet fremsendt i den her forbindelse. Samtidig siger du, at du ved ikke helt, om I har opgivet at finde dem eller ej.
Synes du slet ikke, at det her det rejser nogle spørgsmål? Jo, bestemt da. Og det er det, jeg siger. Men der er en meget væsentlig forskel i den præmisse, at du lægger til grund i dine spørgsmål. Som jeg hører præmissen i dine spørgsmål, så er præmissen den, Odense Kommune har ikke fået noget for det her. Det mener jeg simpelthen ikke er rigtigt. I forhold til de eksperter, er du omtaler, så du henviser til, så ved jeg ikke, hvilket grundlag de har haft for det, men vi har jo fremsendt dokumentation, der foregår i alle landets kommuner, og også i private virksomheder, masser af køb, hvor dokumentationen dybest set er fakturaen og så en konkret service. Og vi har fakturaer på, for nu at blive eksemplet med messerne, der er fakturaer, kommunen, leverandøren oplyser, at møderne har været afholdt, og konferencen har været gennemført. Mener du, at en... Altså, jeg vil gerne anholde det belæg, eller den præmis, du lægger ind. Altså, jeg siger egentlig ikke, at de her ydelser ikke er blevet leveret. Jeg siger, at vi kan ikke finde ud af, om de er blevet leveret, ja. Fordi I ikke har dokumentation. Ja, præcis. For det. Og det er der, hvor jeg siger, at vi mener sådan set, at vi har dokumenteret, at det er sket, og det er også der, hvor jeg siger, at jeg anerkender, at dokumentationen ikke er tilfredsstillende. Det er der, hvor jeg kalder det, at det er utilfredsstillende administrativt niveau. Jeg har ingen grund til, på baggrund af de informationer, jeg har fået fra den kommunale forvaltning, og i forhandlingsforløbet i øvrigt, på den overordnede del, hvor jeg var involveret, parterne var ikke i tvivl om, at der skulle leveres ydelser for det, at vi... Men så undrer det mig, at når I ikke har kunne finde den fysiske dokumentation for de her ydelser, at du så ikke kan sige til mig, vi undersøger det her til bunds, vi har vores IT-afdeling involveret i det her, vi skal nok prøve at se, gøre alt, hvad vi kan for at finde dokumentationen, fordi den må jo eksistere. Der må jo være fremsendt mails, hvis de her ydelser er leveret, så må der jo ligge mails, hvor i konkrete planer er blevet fremsendt til Odense Kommune. Altså, tager du denne her sag alvorligt nok? Jeg tænker, at jeg tager den meget betydeligt alvorligt. Jeg noterer mig også, at vi har fremsendt den eksisterende dokumentation. Der, hvor der har været huller i Odense Kommunes dokumentation, der har vi henvendt os til leverandøren, som så har efterfremsendt det. Godt. Forventer du, at en myndighed som statsforvaltning vil rejse en tilsynssag, hvor de kan kigge på interne mails og interviewe de ansatte, når det her det kommer frem? Det har jeg ingen som helst mening om, men jeg vil med sindsro se frem til, hvis det måtte ske. Er du indstillet på at spille med helt åbne kort i forhold til offentligheden, i forhold til den her sag? På alle måder, ligesom jeg har gjort fra dag 1 i forhold til Fyns Stiftstidende. Ja. Det er jo i vores første mailveksling, at vi overhovedet oplyser hele den her sammenhæng. Så vi har været fuldstændig åbne og transparente, og det agter vi også at være fremadrettet. Så når jeg nu efter det her interview går hjem og sender en begæring om aktindsigt i al den interne korrespondance mellem dig og Anker Boye og imellem folkene i Odense og K omkring den her aftale, så sørger du som statsdirektør for, at vi får det. Ja, ligesom jeg omtalte før, at der er en arbejdsdeling mellem en borgmester og et økonomivalg og en statsdirektør. Noget er et politisk ansvar, noget er et administrativt ansvar. Jeg påtager mig det overordnede ansvar for den overordnede aftale, der er lavet. Tilsvarende er der i den kommunale forvaltning nogle helt rigtige arbejdsdelinger. Det er vores juridiske chef, som har ansvar for at vurdere, hvad du kan få aktindsigt, eller hvad Fyns Stiftstidende kan få aktindsigt i. Det blander jeg mig simpelthen ikke i. Det ville jo også være usundt, hvis jeg blandede mig i det, fordi så kunne jeg jo blande mig den modsatte vej også og sige, jeg tror ikke lige, at nogen skal have aktindsigt i mine mails eller noget andet. Sådan foregår det ikke. Det er vores juridiske chef, som vurderer, hvad kan der gives aktindsigt i, efter de bestemmelser, der er i offentlighedsloven, og den praksis, at tilsynsmyndighederne har givet. Og hvis det ligger inden for det, så kan jeg garantere dig, at du får aktindsigt i det. Okay. Og hvis det ikke ligger inden for det, så kan jeg garantere dig, at så vil du få et fuldgyldigt svar på, hvorfor du ikke kan få aktindsigt og en klagevejledning. Ja. Det vil jeg se frem til. Sidste spørgsmål. Det er jo dig, der møder op her og får det nærmest som en af dine første opgaver omkring at få løst den her situation omkring det og får en redegørelse fra... Ja. Fra Odense Sport Event den 23. januar. Den 27. Er den 27. januar, ja, undskyld. Og få lavet den her aftale, og du erkender så, at der er visse kritiske punkter i hvert fald. Hvor stort et ansvar føler du sådan selv, du har haft i forhold til de fejl, der er, som I erkender, der er begået? Altså grundlæggende, så er det sådan, at det er mit ansvar.
Altså som statsdirektør, der er det mit ansvar, hvad der foregår i den kommunale forvaltning. Jeg anerkender også, at der selvfølgelig er en linjeledelse, hvor der er en teamleder, der er en medarbejder, der er en teamleder, der er en kontorchef, der er en stabschef, og så er der en statsdirektør. Men ved dagens slutning, så er det selvfølgelig mit ansvar. Det er også mit ansvar at sikre overordnet, og sikre, at der er rammer om det arbejde, at mine medarbejdere skal udføre, så de udfører det korrekt. Så hvis man forestillede sig, at det ville være let som statsdirektør at sige, at det er nogle medarbejdere, der har knoklet rundt i det her, og ikke fået journaliseret, og ikke været deres opgave voksen, så ville det være urigtigt. For ved dagens slutning, så er det mit ansvar at sikre, at rammerne for medarbejdere, nye som gamle, at det er, at de overholder de helt grundlæggende forvaltningsmæssige principper. I forhold til, det var på de procedurer og dokumentation og ydelsesbeskrivelser. I forhold til den samlede overordnede aftale, der påtager jeg mig det fulde ansvar for at have indgået den samlede overordnede aftale. Da jeg fik sagen på mit bord, lige da jeg var tiltrådt, og kunne se, at der var givet et tilsagn om 4,5 millioner, og jeg grundlæggende og et ærligt hjerte mente, at vi kunne få mere ud af de 4,5 millioner end alene koncerten, som i øvrigt ellers var en succes, men jo også en meget dyr koncert. Der er det mit ansvar, at jeg optager forhandlinger med leverandøren. Jeg kunne uden problemer have ydet et sponsorat og en underskudsgaranti på 3,5 millioner. Det ville have været en del af en offentlig diskussion. Var det for dyrt, eller hvad synes man om den brug af offentlige midler? Det kunne også være, at tilsynet havde kigget på det. Der er et vidt skønsmål. Det vil jeg egentlig hvile i med tryghed. Men hele min motivation for at gøre det her, for jeg kunne jo sådan set bare have ladet være. Jeg kunne jo bare have ladet sagen ligge og have ladet den køre. Den var jo sådan set afklaret, at der var givet tilsagn. Grundlæggende var min motivation den, at Odense Kommune kunne få mere for pengene. En tæt samarbejdspart som Odense Sport og Event og Odense Kommune, som jo også fremadrettet skal lave arrangementer med hinanden. Vi kunne samlet set få mere ud af det. Og det er mit ansvar at lave den overordnede aftale. Måden, at den aftale så er blevet udmøntet på i den kommunale forvaltning, og de delforhandlinger, der har været om de enkelte elementer, det er ikke alle dele af det, jeg er tilfreds med. Men det håndterer jeg internt, nu er det ikke alle, der er her længere, det håndterer jeg internt, men overordnet set er også den del mit ansvar.